Har du taget 5 ostejokes yep. med? Så hjemmelavet, faktisk. Ja. Ja. Er det, er det ja. Rigtigt? Ja. Homemade cheese jokes? Fuldstændig. Åh, ja. Oh, det bliver godt, det her. Jamen, jeg har 5 jokes, som redaktionen har fundet frem. og dem skal vi have i en lille leg, der hedder Nat Lollet. Natlollet, det går simpelthen ud på, Mikkel Ryger, at vi hver især har 5 jokes på det her stykke papir. Vi har ikke fortalt hinanden jokesene før. Og hvis det er sådan, at vi kommer til at grine undervejs, så får man et minuspoint. Og den, der har flest minuspoint, når vi er færdige med at fortælle jokesene, er den, der har tabt. Men jeg er jo on a roll, vil jeg sige, med ostejokes. Ja, det er det tema, vi kan fortsætte af. Jeg skal se, hvilken jeg skal vinde. Anders. Mikkel. Ved du, hvorfor oste er så sunde? Nej, det er ikke klart. Det er, fordi der er fetaminer i. Man må heller grine. Nej. Det er bedre nimmer. Det trækker også. Ja, det er det. Nå. Ja, okay. Der grinede jeg ikke. Det var bare sådan en between jokes grin. Det må man godt, ikke? Godt. Jeg er ikke Sten Langeberg her. Det var fint, den der. Hvad er det, man helst vil... Okay, jeg kræver også bare, at jeg finder at fortælle en vittighed, ikke? Hvad er det, man helst ikke skal lære fra bunden? Man ikke skal lære fra bunden? Det var sådan en lille gåde sammen ja, med det. Ja, det er meget godt. Ja. Ja, det er meget fedt. Hvad skal man ikke lære fra bunden? Svømning. Og det er den dårligste af vidighederne. Ej, det er dårligt. Ej, hørte jeg lige Mikkel Kryer? Det er første gang, man nogensinde har hørt Mikkel Kryer dansk fjernsyn sige. Jeg prøvede at holde så godt, jeg kunne. Ja. Det bliver ved med at tænke over det nede fra bunden af. Altså, bundsvømning, det var et sjovt billede. Godt. Okay. Hvilken ost kan komme på landsholdet? Ja, sorry. Jeg tager det minus point. Brian Laudrup. Åh, oh, kæft, det er lortet joke. Brian Laudrup. Åh, okay. Det er en madjoke. Ikke dog osterelateret. Okay, jamen, det er også godt. Men det er asiatisk mad, det handler om. Jeg kom til at bestille 1000 liter kinesisk suppe. Så stod jeg der med wonton-suppe. Undskyld, det tog jeg, ikke? Det pointet. Ja, det tog du. Hvad er stillingen? Den er 2-0 til mig, ikke? Minus 2 til mig, tror jeg. Eller ikke? Hvad? Nå. Hvad er osteelskers favoritfilm? Om det er Gaudafader eller Gaudafader 2. Okay. Nej, det var virkelig også. Oh. Og mest 2-1, tror jeg. Ja. 3 tissemænd skulle til eksamen. Der trækker jeg bare vejret. 3 tissemænd skulle til eksamen. 2 af dem var stive af skræk, men den sidste var helt afslappet. Den havde lige været op i mundtligt. Jeg spytter op og ruder. Det er godt, der er en rodmænd. Ja, okay. Ah, jeg besinder mig. Det er godt. Åh ja. Hvorfor gjorde osten det ikke med vilje? Det var med... Det ved jeg ikke. Det var noget, den kom til. Hvad er Beethovens yndlingsfrugt? Banana. Okay. Ah, det var god. Det var også leveringen, jo. Der var musik indover. Ja, tak skal du have. Ja, præcis. Ej, det var godt, fordi du havde det rigtige melodi, jo. Ja. Tak til dig. Okay, den havde du fortjent på en. Ja, tak skal du have. Jeg har kun en tilbage. Nå. Ja, det er 5. og sidste joke for din hånd, ikke? Jeg ved ikke med den her. Ja, hvorfor har jeg skæmt min dårligste til sidst?
Hvilken britisk tv-station er osteelskeres favorit? Må jeg lige tale? Man må godt tale om svaret, ikke? Man må sige, det er ikke BBC, det er der jo ikke nogen os, der hedder. Så det er ITV, The Sky News. Nej, det ved jeg ikke. Du var inde på det rigtige. Det er jo BBC. Der er noget med noget vejrtrækning. Ja, der er noget luft. Der er noget galt med luften. Men det er hvis man holder. Hov, vent lige lidt. Ja. Bliv lige et øjeblik. To sekunder. Øjeblik her. Bare fordi... Der er... en lille hilsen fra Sovjetunionen. Okay. Jeg skal ikke køre den. Jeg skal ikke kigge på din storytelling. Det er en historie, jo. Men det er jo indpakning, ikke? Indpakning. Det var fem jokes fra os hver. Jeg er helt i tvivl om, hvad den blev. Jeg synes, Thomas har noteret meget deroppe. Hvad er slutstillingen? Slutstillingen er, Anders Breinholt står med minus 5 grin med 10 vittigheder. Og Mikkel Kryger, ubetinget sejr her med 3 grin. Ja! Okay, godt kørt. Yes. Godt kørt. Ja, godt kørt. Det.